Tænker jeg, to i de pakken. Hvordan oplever du kampen? Jamen, vi får egentlig en ret god start på kampen, og ja, kommer foran 1-0. Ja, og 2-0. Og så synes jeg lidt, vi mister greb om kampen. Vi tillader nogle rigtig, rigtig store chancer, som vi har været for dygtige til at tillade de sidste par kampe. Så det er jo egentlig en skuffende følelse. Det er klart, at hvis vi spiller den her kamp ikke en gang til, så taber vi også. Det var ikke godt nok. Men okay, de var lidt heldige i Aarhus, og vi var meget heldige her. Og det er klart, at 3 point er det vigtigste, der tæller. Og det er også den følelse, jeg har nu, at det er det, der fylder allermest. Kan vi få dig lidt op med humøret ved at snakke om 2-0-målet? Ja, det er godt hættet ind. Jeg synes også, 1-0-målet, der kommer jeg også godt op. Og det er jo bare dejligt at se den gå ind. Jeg har kommet frem til ret mange chancer den her sæson. Jeg har ikke rigtig kunne få den sidste ind. Og det var virkelig, virkelig dejligt at se, at den går ind i målet, og ja, sikke en følelse at score herinde og få 3 point. Brøndby på torsdag? Ja, vi glæder os. Nu skal vi lige evaluere den her kamp her, og så kommer vi med en rigtig stor tro på tingene, og spiller foran de dejlige fans i Aarhus. Det er noget, vi glæder os rigtig, rigtig meget til. Prøv at sætte på støtten herinde. Ja, det kan man ikke. Ubeskriveligt. En kold december måned, fyldt udebaneafsnit, det er... Ja, jeg er i hvert fald taknemmelig for at spille her i Aarhus, lad mig sige det sådan.